Shit, det er fandme langt for mig. 1000 kroner på mad? Nej, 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 nej. Det er pint. Ej. Nu skal vi prøve sådan at kigge på, hvad I kan gøre anderledes. Altså, jeg ved ikke, jeg skal gøre noget efter det hjemmefra. Har du også? De forsvinder bare. Man er sådan, så bruger jeg lige penge på det her, det her, det her. Og så til sidst, så når man til sådan slut på måneden, og så er man sådan, shit, hvor blev al ens løn af? Nej, ærligt talt, jeg tror faktisk, at jeg ikke har nogen penge til nytår. Det tror jeg heller ikke, jeg har. Hvad ved I ikke, hvad jeg gør? Frida og Teresa har sagt ja til et eksperiment. Arh, jeg er så dårlig til sådan her. Kan en ekspert hele deres forbrug og 2 uger med opgaver for os få dem til at få styr på deres økonomi? Jeg håber det. Ja, det jeg det håber i hvert fald, at jeg lærer nu. Men jeg tror, at hvis jeg sådan virkelig tager mig sammen, så kan jeg godt. Ja, men får I heller ikke tage sig sammen til det, før at man ligesom rent faktisk skal gøre det? Vi pauser den lige. For det er jo ikke de eneste, der føler sig en smule på røven, når vi snakker økonomi. Jeg vil ikke vide, hvor jeg skulle starte. Næsten hver femte kommer i gældsproblemer i løbet af sin ungdom. Og for mange sker det på grund af uvidenhed, manglende selvkontrol og ubalance mellem indtægter og udgifter. Jeg håber bare ikke, det kommer bedre til dig. Så det skal Frida og Teresa se, om de kan få bedre styr på. Med hjælp fra ham her. Hej. Hej. Jeg hedder Frederik. Du har så bare vildt meget styr på økonomi. Det synes jeg. Altså, hvis jeg skal sætte nogle tal på, så er det 20.000, jeg har stående altid på mit opsparing. Og så ud over det, der har jeg sådan lidt over 300.000 investeret. Det er faktisk crazy. Ja. Og så har han også lige skrevet bogen, Den Lille Guide til Ung Økonomi. Og det skal jeg prøve at se, om jeg kan hjælpe jer med. Jeg har gjort noget, jeg er klar nede i køkkenet, så skal vi prøve at gå ned og kigge på det? Det synes jeg, vi skal. Det kan vi da gøre. Ja. Nej, det er vildt. Nej. Det her det er jeres forbrug for oktober måned. Men hvor meget gælder sådan et billede for? Det er 100 kroner. Okay, det er 100 kroner? Okay, så nej, er det 400 nej, kroner? Nej, det er pin. Ej. Shit, det er fandme mange for mange ting over ved transport. 700 kroner nærmest på transport. 1000 kroner på mad. Men vi er ret lige på restaurant og café. Det er virkelig jo alle sammen. Ja, det er den faktisk virkelig. Altså, jeg kunne jo bare spise derhjemme. Altså, man får gratis mad. Hvad laver vi? Yeah. Men hvor stort er deres forbrug? Frida, du har brugt for 3700. 37? Og Therese, du har brugt for 2800. Det er lidt voldsomt. Er det mange penge? Er det virkelig mange penge? Det er faktisk over, at de, eller sådan, så meget tjener jeg ikke engang. Hvor kommer de andre penge fra? Det er for stort. Jeg får nogle lommepenge. Hvis jeg har været i krise, så sender man mig penge. Hvad tænker I, når I ser det her? Ja, det er meget rart at sådan få visualiseret det og være sådan ja, lidt se det i øjnene. Men jeg anede ikke, det var sådan her. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg får 100% lyst til at gøre noget ved det. Jamen, så skal vi prøve at se, om I kan få omrokeret lidt på det her budget. Og jeg lægger også lige de to her, som er sådan opsparingsposter. Jeg ser, om der er nogle poster, I sådan tænker, der skal være anderledes. Okay. Så det, alt det her, det er det, jeg må rykke rundt på. Ja, tror jeg. Ja. Jeg skal virkelig have nogen af dem her. Jeg har bare puttet alle mine, hvad hedder det, de der abonnementer over på opsparing. Fordi jeg bruger dem ikke. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 100 kroner på transport. Jeg kunne jo tage Flixbus. Eller så gør jeg sådan noget. Okay. Du har bare skåret. Jeg har for mange penge. Det er også fordi, man vil gerne stadigvæk have den der, jeg kan godt gå på café. Tror I så, I kommer til at gå på kompromis med noget af det her sådan hygge? Og det her, nu har I begge to pillet sådan en del penge af på de to poster. Altså, jeg har jo stadigvæk 500 kroner på. Ja, jeg har 700 kroner. Jeg vil bare vildt gerne prioritere det. Det der med at kunne tage på bar eller tage, altså sådan lave noget med mine venner. Det er helt klart, at man skal prioritere de ting, man gerne vil. Men de abonnementer, man for eksempel så ikke bruger dem, så får skraldt dem væk. Så kan man bruge pengene de steder, hvor det giver mening for en. Ja. Men det er jo fordelen ved at se det. Det er, så får en idé om, hvor det ligesom ligger hen i de der poster. Overblik. Ja, præcis. Og nu har I fået et sådan nogenlunde overblik over, hvordan jeres økonomi ser ud. Så skal I egentlig bare til at i gang med det her eksperiment for ligesom at få lidt mere styr på jeres økonomi. Det tror jeg, det bliver godt. Nej, det er jeg synes faktisk, det er vildt svært.